Velkommen til alle sammen episode 10 af Road to Glory, og i dag der skal vi faktisk se på en video, hvor der slet ikke er noget gameplay. Det er der helt sikkert nogen af jer derude, der nyder, når det simpelthen bare er min nye videoer. Fordi at vi skal have lavet mit kvalhold færdigt, og når vi er færdige med mit kvalhold, så skal vi ind og se på det hold, som jeg har lavet til at spille Rivals med. Og der bliver både købt nogle nye spillere, og der bliver lavet vores første spc spiller i år, tror jeg faktisk, nemlig Markus Todam. Så smid et like, hvis I stadig godt kan lide Road to Glory episoderne. De får stadig omkring 200-300 likes, så det er super fedt Vi blive ved med det. Subscribe til kanalen for at hjælpe mig frem mod de 31.000 subs. Overvej et medlemskab, hvis man skulle have lyst til det. Og ellers så kommer videoen lige her. Lad os se, om vi kan få nogle gode rewards. Come on. Giv os noget godt. Ah, mega pakke og premium Gudspillerpakke. Er det godt? Det ved jeg ikke. Vi har også en 2x75. Den starter vi lige med. Workout. Kom igen. Så tager vi en premium Gudspillerpakke. Come on med noget godt. Ah, højre bak England. Er det Kyle? Er det rent faktisk Kyle? Hvis det er Kyle, så er det sindssygt, men jeg tror, det er Reese. Så trippig er jeg. Oh, potentialet var så godt. Sidste mulighed for Coins. Oj oh, oj oh, oj oh. Det er en Road to the Knockout. Højere bak. Det er posh. Okay, vi har lige haft ham i draften. Vi har lige haft ham i draften. Og vi synes ikke, at han var sådan særlig god. Men uh, om ikke andet. Road to the Knockout spiller. Første gang vi ser det. Det er fedt. Han er, han er ikke særlig god. Han burde også kunne spille CB. Det burde da gøre, at han er en lille smule god. Uh, han kan faktisk ikke spille CB. Nå, no, lad os sælge det hele. Han er bare kviksel. <laughs> han er bare kviksel. <laughs> For helvede. Nå, no, 450 k boys har vi. Og mit kvalhold lige nu ser... Sådan her ud. Fuck det er godt hold. 450k. Come on. We ram top. Cooked? Ja, jeg har cooked med det hold her, mand. Det er sindssygt. Så jeg skal have en anden end, end DiMarco Marco. Så spørgsmålet er... Jeg er sådan på bænken. Hvad altså, sagde jeg? Godt tage sådan ind. Kan han ikke spille angriber? Jo. han Er bedre end Rashford? Det er han jo faktisk. Men jeg skal have en anden centerback end uh, DiMarco <laughs> Tog de ind? Det bliver det ikke meget bedre af. Jeg overvejer bare fandt dig Jeg har overvejet noget, og folk kommer til at tænke, hvad fuck snakker du om? Trent Alexander Arnold, boys. Nu kan gerne have en anden målmand, bare the ja. hmm. Og skal I lige se, hvad jeg fik i går, chat? Jamen, jeg vinder ikke nogen eller alligevel, øh, Mini Villan. Uanset om jeg har Trent, eller om jeg har Kyle Walker, eller om jeg har... Øh, en eller anden sindsyn. Jeg vinder ikke nogen løb hverken oppensivt eller hverken offensivt eller defensivt. Det er jo det, bare lige for at have en, der er lidt bedre på bolden. Altså, fordi jeg ved, at Kyle Walker, han vil være en monster defensivt. Men jeg føler bare, jeg føler bare at trend, hvis man skal bruge ham nogensinde. Hvis jeg nogensinde skal bruge Trent, så skal det være nu. Fordi han har den der lange afleveringer. Han har webpasses, øh, whip passes. Altså, han har nogle gode playstyles, som man måske godt skal bruge til noget med wingbacks. Så jeg tror, det er det rigtige for mig at bruge ham. Og hvad er vi så på i kemi? Så er vi på 31. Rodrigo får lav. Hvem har jeg som træner? Der har jeg Premier League. Er det sådan på mål? Ja, det er jo sandsynligt. Ja, så får Rodrigo jo fuld. Det er fedt. Kan jeg så få fuld kemi på hende der? Gui, uh, mis? Nej. Jeg tror, jeg vinder det hele med det her. Og som øh, Rashford, Son, Jordente på bænken, Vinga. Jeg skal have en spiller mere, jeg har lyst til at skifte ind. Måske Dybala på offensiv midt, og så rykke Bellingham dernede. Fordi de 450k, så har jeg vel råd til de tre spillere, der har, ikke? Åh jo, 427k. Der er nogle krav om, at man må have et icon, en hero, og så to, der er over 90 rated. Men som vi kan se, jeg har ikke noget Icon, så jeg måtte have tre spil over 90 rated, men jeg har kun 1. Øh, det er ikke fordi, at jeg kommer i problemer med, øh, med kravene. Åh, jeg bryder mig ikke om min midtbane. Altså, der er rigtig mange, der bruger hende her, fordi hun kan lave de der, øh, de der øh, men det kan jeg, eller jeg har ikke prøvet det. Og jeg kommer heller ikke til at kunne prøve hende, fordi jeg vil rigtig gerne spille noget Rivals. Der er rigtig mange spillere, der har hende, fordi hun har den playstyle der. Men er det worth? Altså, er Dijk, Er der nogen, der har prøvet Van Dijk? Er der nogen, der kan fortælle, er han bedre end øhm, Saliba? For eksempel. Er det worth at bruge de ekstra coins? Han går ud af så det er måske en meget god idé at købe ham. Jeg har i hvert fald hørt, at han skulle komme på holdet på fredag. Promoholdet på fredag, så det kunne godt være, at det var en god idé at købe ham. Fordi han kommer ikke til at være i Packshow. Mange siger, at han er tung. Det forstår jeg bare ikke, fordi jeg synes, at alle forsvarsspillere ikke er tunge. Hmm. Jeg skal også være færdig med Joe. Jeg tror, at jeg gøre det. Jeg tror, at jeg købe, køber det hold her. Jeg tror, at jeg køber dig. Jeg ved godt, jeg, jeg værdsætter sindssygt meget af jeres holdninger i forhold til, i forhold til Saliba. Jeg tror, fandike er den rigtige for mig. Nå, boys, skal vi ikke bare gøre det? 370k. Og jeg har det som, der er vel mange, som gerne vil have Fandike. Og det vil sige, at når de får en masse coins i weekenden, så vil de gerne købe Fandike, men han er ikke i packs. Hvilken promo er der på fredag? Øh, samme promo, bare hold to. Jeg kan ikke engang købe en spiller med menuerne, brune menuerne. Okay, jeg fik. Nu gjorde vi det, sgu. Nu gjorde vi det, fandme bare. Køb Fandike. vores første sådan helt store køb. 360. Tusind For at tænke at have coins Og så tænke hvad bruger vi dem på Vi bruger det på en cv Nu har jeg stadig regnet rundt med fucking basketball. Nå har han været helt ned på 300k oh, For helvede Jeg er godt nok spændt på det her øh, med Trent Altså jeg er spændt på hvad, hvad fuck jeg har gang i med, med Trent Alexander Arnold men øh, jeg ved ikke, jeg har bare en feeling af, at hvis jeg nogensinde skulle bruge ham i FIFA, så er det nu et rigtig godt tidspunkt, fordi pace ikke virker. Og så er det lige meget, om man har en højreback med 75 pace eller med 95. Spændende! Så skal jeg også have nogle kæmpe styles på dem på et eller andet tidspunkt. Øh, hvad vil jeg nu? Hvad ved jeg nu? Jeg vil gerne spille Rivals. Hvor mange kampe mangler? Syv sejre! Puh, ja. Det lyder uoverskueligt. Og så skal vi have Evo'et Joe. Ja. Og så, hvad er det for en Evo, man kan smide øh, Rashford ind i? Ah, den her. Åh! Oh, der kan man også smide Fandevin ind i. Og så bliver han untradable. Plus han får kun skud og dribling. Men Rashford kunne godt bruge lidt skud og dribling. Han får plus 3 skud og plus 2 i dribling for at spille 5 kampe. Altså, I ved, Rashford kommer til at blive en legende på kanalen. Det ved I. Som altid. Nå ja, det var lige det der med roller. Hvordan fanden kommer man ind i det? Åh, oh, opgaver. Nej, hvad? Jo. Anfører, det skal sgu ikke være de Det skal fem være for dig. Så frispark, Trent, Straffespark, Why Not, Bellingham, Jørgenspark, Trent. Og hvad står der så her? hjørnesparksinstrukser. Forreste stolpe, der skal vi have de vini om det er der, jeg skal have en dig, ikke? Og så har vi boksspiller. Ja, det må være fandme vini. Og bagerste stolpe, Joe. Bare min 3CB's. Er det det eneste, man kan gøre? Jeg troede, man kunne lave lidt mere, må jeg indrømme. Jeg troede, man kunne gøre lidt mere end det her. Det er lidt småt, er det ikke? Altså, det er fedt nok. Fint nok. Er det på, er det på vores hjørne eller på modstanders hjørne, det her? Vær opmærksom på, at din offensiv løber frem. Ja, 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 ja. Men der kan jeg ikke be For eksempel, hvis jeg var fodboldtræner, så ville man altid have sin baks til at blive tilbage. Hvorfor kan man ikke vælge, at ens baks bliver tilbage, i stedet for, at det er Alouvejdan og Rodrigo, der skal blive tilbage, for eksempel? Fordi sådan har det været i mange år, det der Janus. Så hvis modstanderen får en kontra på hjørne, så kan man bare se, at de der spillere, der er blevet hjemme på hjørne, de bare stille og roligt lister frem. Hvorfor har de ikke gjort sådan, at man kunne gøre lidt mere? Måske jeg bare skulle lade være med at have Joe, og så bare Bellingham måske i stedet. Og så håbe på, at Joe Gomez og Udogi bliver hjemme. Der er også masser af pace. Øh, er det nu, jeg skal afsløre, venner, hvad der sker i min video senere i dag? Det er meget hyggeligt. Og så spørger jeg lige, om jeg havde coins nok til at købe til Hernandez for eksempel. Nej, men hvor meget kemi skal han have, for at jeg kan bruge ham i Rivals? Jeg kan ikke få ham, jeg kan ikke få ham på noget kemi. Så skal jeg have Dybala på ham, oh, som det er faktisk lækker nok også. Men det er bare slet ikke nok jo. Har jeg flere CA spillere? Bare sådan jeg lige kunne prøve lige af. Han kommer selvfølgelig til at være på bænken, boys. Han kommer til at være på bænken. Jeg kan ikke få min startopstilling. Jeg ved hvad I siger. Jeg ved hvad I tænker. Okay, jeg ved ikke hvad I tænker, men lav Turam? Nej, det tror jeg ikke. Jeg kan. Han er et 84 rated hold. Er Turam det? Kun et 84 rated hold. <går> altså, ham kan jeg godt lave så. Jeg troede måske han kostede sådan 86 rated hold. Koster han virkelig kun 84? Åh, en time week. For helvede. Så beder I mig på den måde. Så beder I mig, jeg har musletter. Nå. Jamen, så laver vi ham og spiller med ham i dag i Rivals så kan han også komme på bænken til i morgen. Ikke fordi han kommer til at give sindssygt meget kemi, men hvis jeg bare kan få alle CA-spillerne, fordi Rodrigo har vel heller ikke noget kemi lige nu. Og han har én kemi. Åh, oh, de jong. Oh my god. Okay, okay, vi gør noget helt andet, boys. Vi gør noget helt andet. Nu skal I se. Vi tager både, fordi resten af Premier League ikke Jo. Så vi tager både de jong ud og Rodrigo. Og så har vi så Leao, vi har Dybala, vi har Toram. Yes, så får de én kemi, og så skal vi bare have nogle ca midtbanespillere. Øhm, nogen der, er der nogen, der har en Playstyle Plus eventuelt? Det findes ikke. Nej. Så øh, Pellegrini og Silinski Og så Liao selvfølgelig er selvfølgelig den eneste på lav kemi, ikke? Jamen, bare, jeg gider ikke at købe en bare for at spille Rivals i dag, boys. Det håber jeg ikke kan forstå. Kom nu, Jose. Så, så er det også rigtig godt med Fembank, når Jose han er der. Så det her, det spiller vi Rivals med i dag. Jeg ved ikke, om jeg allerede burde give dem nogle øh, playstyles. Eller hvad hedder det? Kemstyles. Trent han skal jeg i hvert fald have. Hvad skal Trent have? Jeg har syv skygge. Ja, det skal de alle sammen vel. Alle mine forsvarsspillere skal vel bare have en skygge. Det er jo det forsvar, jeg skal bruge i morgen. Så målet er, at vi går ind i Rivals. Og så målet er, at ikke at nogen mål nogensinde. Og jeg vender efter, at vi har lavet det her rivalshold, så spiller vi altså rivals i nærmest 3,5 en time for at få de her 15 sejre til rewards. Og jeg må ærligt indrømme, at det fik jeg ikke. Det gik rigtig, rigtig dårligt med Rivals i går, men ved I hvad, det er okay at have nogle dårlige dage, så skal der nok også komme nogle gode dage, og det er trods alt bedre at have en god dag i dag, fordi det er i dag, at vi skal i gang med den her prolatter, som I kan følge med i inde på Twitch. Men inden da, så vil jeg lige vise, at jeg ændrede lidt på holdet i løbet af Rivals, ikke kun fordi, at det gik dårligt, det var en af grundene, men også for at prøve noget andet end det her femmandsforsvar, fordi jeg havde egentlig håbet, at det bare ville der mig i forsvaret, og jeg bare ville være en defensiv maskine. Det var jeg på ingen måde, så derfor blev jeg nødt til at ændre det til at kunne spille en 4-4-2, som jeg spillede øh, i de ja, sidste kampe, mener jeg. Den her 4-4-2, som I kan se her, med Rodrigo til højre, Leao til venstre, Rashford og Toram på toppen. Men øh, for lige at vise lidt, hvordan de har gjort det indtil videre, så har Toram, han har lavet 9 mål og 5 sidst i 11 kampe. Det er ganske udmærket. Leao, han lavede 9 mål og 5 sidst også. Okay, rimelig så også, at de alle sammen har lavet, eller begge to har lavet præcis det samme. Trent, synes jeg faktisk gjorde det rigtig, rigtig fint. Han giver mig Lige præcis det, som jeg havde håbet på, og som jeg havde regnet med. Men ellers, så er der altså ikke noget specielt at snakke om med holdet. Det er selvfølgelig ikke top tier, men øh, det er stadig ganske udmærket. Og går vi ind på kvaltholdet, så kan vi altså se her, hvordan det ser ud. Og der er en bok med Joe Gomez lige nu, hvilket er super, super irriterende. Øh, I ved, at han har et kort, eller hvis man går ind på Footbin eller foot GG eller sådan noget, så står der, at han kan få et kort, hvor han har 89 i pace. Det kan man ikke få. Jeg har klaret den Ivo der skulle få ham op på 89 pace, men når du indløser den, så, så sker der simpelthen bare ikke noget. Så det er altså det her Joe Gomes kort vi må leve med på 86 pace. Men jeg er godt nok spændt, fordi jeg føler mig virkelig ikke særlig god. Og det er jo klart, også når man har været væk fra det competitive i et års tid, så føler man sig måske ikke så god, som man tidligere har været. Men jeg håber alligevel, at vi kan få en sjov stream ud af det. Sjov streams i flertal, fordi at vi skal gøre det i flere dage. Og så håber jeg bare, det jeg håber mest af mig selv og min mentalitet, det er, at selv hvis jeg skulle være en af de dårligste, der spiller med et af de dårligste hold, at jeg ikke giver op øh, på noget tidspunkt. Og jeg bare spiller færdig, og at jeg lærer en hel masse af det, som vi snakkede om i videoen i går. Og så giver den fuld gas til den her latter i øh, november, hvor vi selvfølgelig kommer til at have et bedre hold, og kommer højst sandsynligt til at have en større chance for at levere et godt resultat. Men ellers, venner, så vil jeg endnu en gang bare sige tusind, tusind, tak, fordi I stadig støtter op om serien Road to Glory, som er det helt store for mig i år, i hvert fald her til at starte med, hvor vi virkelig får skudt nogle episoder ud, og nu er vi altså allerede færdige med episode 10. Fremragende. Smid like, subscribe, overvej medlemskab, alt det der, som jeg plejer at sige. Tusind tak, fordi I er så med, og så ses vi ellers bare, venner, i næste video.